Mit navn er Henrik Skovsen. Jeg er arkeolog og museumsinspektør på Moeskov Museum. For nogle år siden gravede jeg ude i nærheden af Søften, og i nedgravningen fra stenalderen fandt jeg en stor dynge potteskår. Jeg tog dem forsigtigt op og bragte dem med tilbage på museet. Og det var fantastisk at se, hvordan at konservatorerne på museet de kunne rense og stabilisere skårene og samle dem, så man fik lerkart tilbage igen, som det så ud for tusind år siden. Ud fra formen og ornamentikken under randen på lerkart, kan jeg datere det ret præcist til omkring 3600 før Kristi fødsel. Det er tiden omkring en af de største begivenheder i menneskets historie, hvor mennesket efter at have været jæger i årtusinder, blev bønder og begyndte at dyrke jorden. Og man fik brug for blandt andet lerkar til at opbevare nogle af de nye fødevarer, som fulgte med af jordbruget.